Nu i studiet er kommet to herlige gæster. Det er Anders og det er Maria, og det er gruppen, der hedder Meta. Og hjertelig velkommen til begge to. Jo, tak. Jeg hedder Andreas, men... Andreas! Det var godt, Andreas, for det må du undskylde. Det er, det er lige med navne og styr på, hvad... Det er faktisk ikke første gang, han er blevet kaldt der. Er det rigtigt? Ja. Ah, det var godt. Det er så jeg ikke den første. Og vi skal også sige, nu er lyden i crystal clear quality igen. Det er så dejligt. Det er så dejligt, så det skal vi sige tak til vores teknikere for. Men velkommen til begge to. Tak. Og jeg kunne jo godt tænke mig lige at lade en af jer måske beskrive, hvem er Meta som gruppe? Skal jeg tage den? Det må du da meget gerne, Maria. Okay. Meta er som gruppe. Som gruppe er vi to. Mm. Det er Andreas og mig. Ja. Og når vi er ude at spille live, så er vi hele 7 mand på scenen. Fordi vi har lige fra start, da vi lavede det her projekt, været enige om, at vi synes, det er lidt kedeligt, når man bare står med en computer og en mikrofon. Vi vil gerne have, at folk kommer ud og får hele live-oplevelsen, ikke? Mm. Så vi har fået nogle rigtig kompetente, dejlige musikere til at være med, når vi spiller live. Hvad er vi ellers i Meta? Vi er ret svære at definere, tror jeg. Vi er vel en, sådan en meget forskellige typer, så er det sådan to kulturer, der clasher mod hinanden. Ja, så det er en blanding af den skandinaviske melankoli, sammenlagt med en masse world-instrumenter fra hele verden. Jeg ved ikke, om man kan sammenligne det med en eller anden blanding af Savage Rose og Depeche Mode, ja. Møder en hippie, folk af mennesker, der bare løber rundt nøgne. Ja. Sådan! Ja, det er faktisk meget det synes jeg er en meget spændende beskrivelse. Ja, men det er sjovt, fordi hver gang vi møder mennesker, og de siger, at I lyder lidt som, altså det er jo nye ting hver eneste gang, så det... Jeg har bare begyndt at sige, når folk spørger, hvad er det for en genre, så siger jeg, vil rigtig gerne høre det her nummer, og så fortæller mig, hvad det er for en genre, fordi jeg aner det ikke. Altså, jeg tror, vi har lavet noget, der er lidt nyt her. Folk skal selv sådan definere, hvad det er. Det er svært, der sker ud i pap, synes jeg. Ja. Men hvordan mødte I så hinanden? Hvordan startede det hele? Åh, det er en sjov historie. Ja, det er sådan, der er endnu bedre, så glæder jeg mig til den. Tilbage i 2011, eller start 12, eller sådan noget, der havde jeg en rapper boende hjemme med mig. Og jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at lave en rap-sang. Og jeg havde været ret uheldig med de fyre, jeg havde slæbt med hjem fra byen, så sangen kom til at hedde Narkodealer. Og den her rapper havde jo så en hel masse beats liggende på sin computer. Så jeg fandt et af dem og skrev Narkodealer ind over, og så kommer rapperen hjem, og så siger han, hey, jeg kender ham, der har lavet det der beat. Lad os lige ringe til ham. Ja. Og så ringer han til Andreas og siger, jeg har en veninde her, der lige har lavet et nummer, der hedder Narkodealer. Kunne du ikke tænke dig at hjælpe med at indspille det? Det fede ved Andreas er, han er jo så frisk på sådan noget. Jo mere underligt det er, jo mere frisk er Andreas, ikke? Ja. Så vi tog ned i en bunker, og jeg kom ned og var helt skaldet og meget aggressiv og rappede Narkodealer. Og så endte det med, at vi lavede et helt projekt ud af det, hvor vi var stive i et helt år og lavede en EP, der hedder Fordærvbærv. Som ligesom var mit alter ego, som rappede om at være stiv om mandagen og alt muligt andet. Så holdt vi release party på Eiffelbar. Så var der en dag, hvor Andreas han, sendte et beat, som jeg simpelthen synes var for godt til at være fordærvbærv. Så kom der en enkelt sang ud af det. Og så lige pludselig så opstod Meta bare ud af det. Så tog vi sommerhuset og drak stive igen, og så var der fem numre til en EP. Så der er meget sådan fest, fornemmer jeg, ind over jeres proces i at indspille. Ja, det er sjovt, fordi musikken er måske ikke umiddelbart sådan helt vildt festagtig. Det er det bløde, men første EP var enormt dyster og tung, ikke? Ja. Ja. Men nu siger du det der med, at du kom ned i det der øvelokale første gang, og du var skaldet og aggressiv. Altså, du havde et lidt vildt look, som måske overraskede lidt, eller hvad? Ja, altså, jeg var på daværende tidspunkt forsanger i et punkband, der hed Kids in Crime, ikke? Ja. Mm. Så jeg var sådan rimelig... jeg havde det ret vildt lige på det tidspunkt der. Og hvordan var det, Andreas, for dig lige at opleve Maria komme på det tidspunkt, hvor du så hende dernede? Det var sindssygt fedt, fordi jeg havde lige haft 5 bands i træk, hvor alle forsangerne ville gå ned med depression. Ej. Så der var en, der var glad. Det var ret fedt. Wow. Så jeg synes bare, det var forfriskende, hun var så almindelig. Ja. Altså helt reelt. Det er seriøst, det er den første menneske, du så kaldte mig det. Og jeg tak, det har jeg aldrig været for. Man er lige så intens som de andre, så det var meget godt. Ja. Det var rigtig rart. Så på den måde, så var der noget helt klart befriende i det. Ja, så blev vi jo også bare enige om, at nu havde vi haft sådan nogle seriøse projekter hele tiden, begge to. Vi var kørt lidt surt i det, så vi havde bare behov for at lave et eller andet, hvor der ingen forventninger var til hverken os selv eller nogen andre, eller noget som helst, at bare lave dum musik. Mm. At det så blev en kæmpe succes, hvad havde vi nok ikke lige regnet med. Altså lige pludselig skulle Fordærvbærv være med på Monte Carlos plader og PDB's plader og alt muligt andet, men det var bare sjovt, ikke? Spillet på... den lille orange scene på Roskilde også. Ja. Nå, okay. Nå, hvor sjovt. Ikke den rigtige. Nej. Bare den lille. Den lille. Ja. Eller hvad hedder den lille orange scene? Ja, det var sådan, det er sådan en camp, der hedder Orange. Ah, på den måde. Ja. Okay. Der har været på 1000 mennesker. Det var fuldstændig sindssygt. Nå, så det var ikke helt dårligt. Ja, vi var med for det.
med fordærvbær. Nå, fondue? Ja. Dem har jeg haft inden for nogle tid siden. Ja, de er så søde. Ja, det er noget god reggae der. Det er rigtig spændende. Mm. Men altså, det lyder så som om, at I er ligesom, lige pludselig, I troede ikke selv i starten, at I ville skabe noget opmærksomhed med jeres musik, men så blev det altså mere og mere, eller hvad? Ja, det gjorde det jo egentlig. Altså, Meta-navnet opstod jo af, at Andreas kom hjem til mig endnu en gang for at indspille fordærvbær musik. Og han stod ude i regnvejret og ringede på min dørtelefon, og jeg var på toilettet, så jeg kunne ikke åbne. Og han stod bare derude og blev ved med at ringe, og så på min dørtelefon, der, jeg hedder Maria Elise Trostdal Berg, og der stod m.e.t. Nå! Og så kommer han ind til mig og siger, hvorfor hedder vi ikke bare Meta? Siger, nej! Hvorfor? Nå, jamen altså Maria Elise Trostdal, og så Andreas, og så punktum. Nå ja. Så var det, det kunne simpelthen, det skal ikke være så svært, det hele kan jeg fornemme, nej, når vi sådan snakker om jeres ting. Nej, det skal bare selv på en eller anden måde. Ja. Det er jo... Så har vi jo bare knoklet på det lige siden, og blevet mere og mere ambitiøse, fordi vi lige pludselig lagde mere og mere i det. Altså. Ja, ja, vi har fået nogle vildt gode musikere med, og der var nogle penge for Kota til at lave en plade og sådan noget, så nu rykker det bare. Ja. Vi kunne jo lige gøre det, vi lige lyttede til den nye single. Ja. Ja. Og så kunne vi jo snakke lidt mere efterfølgende. Ja, skal vi prøve det? Det synes jeg er en god idé. Og singlen er jo den, der udkommer lige præcis i dag, den 9. hedder det, 10. juni. Mm. Og ja, skal vi bare lige præsentere, hvad hedder den? Den hedder Earthling. Earthling. Jamen, ved du hvad? Vi trykker på den her, og den kommer lige nu, og så nyder vi den, og så er vi tilbage med dig, Maria, og dig, Andreas, lige om et øjeblik. Meta. Stille og roligt toner den ud via besøg af Meta i studiet. Det er Andreas, og det er Maria. Hold da op, der var lidt larm her til sidst. Det var åbenbart et eller andet, der lige var på filen her. Nå, men velkommen til jer igen. Tak. Jeg var lige ved at blive blæst ud her, men nu kører det igen. Og vi fik jeres nye single. Skal vi lige nævne titlen på den? Ja, det var Earthling. Earthling, dejligt. Jamen, Maria, du må da godt fortælle os lidt om den single. Jamen, altså, den er egentlig... I princippet startede det jo lidt, som det plejer at starte, at Andreas han sender et beat, og så går jeg i gang med at sidde og prøve at lave et eller andet indover. Men det var som om, der var et eller andet særligt ved det her beat, lige det her beat. Og det kom lige i forbindelse med, at jeg havde været, min sanglærer havde sendt mig ud på en quest. Jeg skulle ud og gå i en skov nede ved Nykøbing Falster, helt alene, klokken 3 om natten, uden andet end bare en stav, og det var det. Og så skulle jeg ligesom... prøve det. Jeg har altid været sådan en bypige, det var enormt grænseoverskridende. Men efter den tur, hvor jeg ligesom var ude at se solopgangen, efter at have gået rundt i 2 timer i et bælragende mørke. Hold da op. Så stod jeg der og så den der solopgang, og stod bare stortudet, og fik bare sådan en anden åbenbaring om, ja, det var meget fint og spirituelt i virkeligheden oplevelse. Og ud fra det kom den der sætning bare, now I hear your voices calling out my name, Earthling. Altså, jeg kunne lige pludselig bare mærke, den der tilknytning, vi i princippet alle sammen har til naturen, men måske lidt har glemt i alt det her stress og jag, vi foretager os altid. Ikke? Så vi satte os sammen med vores trofaste guitarist Rasmus og vores gode ven Anders Borger, og så sad vi alle fire og bare tryllede lidt, og så kom Earthling ud af det, og nu er det bare vores hjertebarn, og vi er så glade for, at den er kommet ud endelig. Ja. Men du siger din sanglærer? Ja. Du tager altså noget sangundervisning, eller hvad? Ja, hun er vel lidt en blanding af en mentor og en sanglærer og alt muligt andet. Altså, hun er sådan en all-round coach for mig på mange måder, som har hjulpet mig rigtig meget med bare at forbedre mig selv og min stemme. Ja. Så... Og mit jeg, vel egentlig også. Og så giver hun dig altså sådan nogle, som du netop siger, sådan nogle opgaver, altså hvor du skal ud og lave noget og gå ud nogle andre steder. Ja. Men hvor længe er det siden, du var ude i den skov og gå, før I så begyndte at lave det? Det er jo et år siden. Lige ved at være et år siden, at jeg var ude og gå den tur. Og hvad er der så været sket det sidste år for Meta? Altså, hvad har I lavet sådan? Hvad er så selvfølgelig skrevet det nummer, men altså, har I så også forberedt eller noget video til den, eller hvad har I gjort? Altså, vil du snakke lidt om det, Andreas? Det er jo sådan lidt hemmeligt jo i virkeligheden. Nå, okay. Nå. Det er ikke så hemmeligt. Der kommer en video her med på uger, som bliver det. Ja, det kan vi sige. Okay. Så siger vi ikke mere. Vi er i gang med at lave en plade. I gang med at lave en plade? Ja. Okay. Som vi kan glæde os til. Som vi kan glæde os til. Den kommer i efteråret på et tidspunkt. Ja, så kan I komme forbi og fortælle om den, når den udkommer. Det vil vi gøre. Så er der også mere at sige om det. Ja. Men hvad ellers i det sidste år? Har det ligget lidt stille? Eller har I været ude og give et par koncerter? Eller? Vi har været ude og spille lidt, ikke? Vi har spillet rigtig meget. Ja. Altså, vi sidste måned sidder, vi spillede en rigtig mange koncerter. Både i Jylland og i København. Og sidste sommer var vi i New York og spillede nogle koncerter. Hold da op. Og i Sverige var også været op i Malmø et par gange. Eller en enkelt gang, tror jeg. En enkelt gang, ja. Vi spillede på Nemoland sidste sommer også. Ja, Nemoland også, ja. Altså, nu arbejder vi jo bare fuldstændig intens på at få alle numrene færdige til den plade der og sådan noget. Så det
det ligger måske lidt stille, kan man sige, i forhold til, at vi spiller ikke lige så mange shows, som vi plejer at gøre, men det er jo så, fordi vi er i studiet i tiden, ikke? Ja, lige nu spiller vi rigtig meget i studiet. Ja, præcis. Hvor har I studiet? Næste sommer, næste sæson, skulle gerne være Metas, ikke? Det håber vi på. Okay, og hvor har I studiet henne? Inde på Gamle Kongevej, sidder vi sammen med Emil Sauer. I det gamle Grape House, hvis du kender det. Okay, jamen altså, det kan være, der er nogle af lytterne, der lige... Jeg kender det ikke præcis, men det kan være, der er nogle af lytterne, der kender det. Det er da helt fedt. Det er et rigtig flot studie. Det er super fedt. Emil, han har været med os lige fra starten af. Super sej producer, som hjælper os. Ja. Så der er en rigtig god energi og en god stemning. Ja, vi har en god sådan, metafamilie omkring os. Ja. Og det er jo sjovt det der med, at I netop siger, at I to, og så er I ligesom sådan en række folk, fornemmer jeg lidt udenom, der ligesom hjælper med forskellige ting. Er det rigtigt forstået? Ja. Vi har blandt andet vores søde management, Happy Dog, som virkelig aflaster os meget. Vi er kunstnere jo, vi er jo totalt kaotiske. Vi får en hel masse gode idéer, men vi aner ikke, hvordan vi skal føre mod livet, fordi så springer vi fra det ene til det andet hele tiden. Ikke? Så det er fedt at have nogle mennesker, der ligesom kan... Ja. Så gør vi det sådan her, og sådan stille og roligt. Ikke? Og det er jo altså Happy Dog, blandt andet Kaylee, som har aftalt det her besøg. Ja, præcis. De er skide gode, de piger. Dem er vi glade for. Det er da fantastisk. Freja. Og Freja. Ja. Som er med og laver lidt billeder og noget i studiet, så der kommer noget ud på jeres Facebook, eller hvad det bliver senere. Netop. Ikke? Så det bliver jo rigtig spændende. Ja, men... så er vi jo bare så glade for vores band, ikke? Altså, de tager det hele til et helt nyt niveau. Men hvem er med i bandet? Skal vi ikke lige nævne det? Jamen, vi har Pil og Sandra på kor, som er nogle dejlige piger, som begge to også har deres eget solo-projekt kørende ved siden af, som er, de er sindssygt dygtige. Dem skal man tjekke ud. Nå, men det kan være. Du kan sige, I kan sige til dem, de kan have en invitation til studiet, så kan det komme en dag og det vil jeg sige, snakke om deres ting, ikke? Ja. Så har vi vores guitarist Rasmus Volden, som er en super, super talentfuld ung mand. Og, og vores trommeslager Anders, som også er en super talentfuld ung mand. Mm. Så har vi vores, vores nye bassist, som er Rune Ølpæk. Han er super talentfuld, rimelig jævnaldrende. Ja, jævnaldrende talentfuld mand. Ja. Og så har vi nogle features med, som Bjonko, sådan en balkan-klarinettist. Nå, okay. Super sej. Og et gospelkor, der kommer her næste uge. Gospelkor? Så der kommer lidt forskellige ting. Ja, vi har også søde Tanja ude fra Christiania, der kommer og danser mavedans en gang imellem til vores shows. Nej, er det, hvad hedder hun, Madame Sabelle? Ja, præcis. Nå, hende mødte vi på Skanderborg Festivalen i 2010, og har lavet et interview med hende dengang, hvor hun fortalte om sin hula-hop-ringe og sin ild og sit... og en af vores venner, han kan stadig huske det interview, for jeg sagde, hun fortalte bare en halv time i træk, og vi kunne ikke komme afsted. Nej. Og jeg synes, hun var meget god. Jeg så bare lyttet, for jeg blev grebet af det, så der skal jeg faktisk stadig snakke om det interview. Er det rigtigt? Ja. Tanja, hun er fantastisk. Jeg kalder hende bare frøken Himmelblå. Hun er så skøn. Og hun snakkede om sit bekendtskab med Anne-Marie Helger, og der var fuld knald på. Det er jo hendes lærermester. Ja, det kunne være, vi skulle have hende ind en dag. Det er da egentlig meget godt, I nævner. Det er super, I tager bare metafamilien ind. Samler alle i studiet. Ja, præcis. Nå, det der. Hvordan kender I hende? Fordi hun er da lidt af en KFA ude for Christiania, ikke? Jamen altså, fra miljøet vel egentlig. Altså, jeg har været meget på Christiania. Okay. Og arbejdet derude, også ude på loppen. Nå, hvor sjovt. Og så har hun bare været omkring. Jeg har spillet musik derude meget, og hun har jo præsenteret mig på Nemoland nogle gange. Hun er jo konferentiøse dernede. Konferentiøse? Som hun selv kalder det. Så jeg har mødt hende i den forbindelse, så vi er bare blevet rigtig gode venner. Ja, det er da hyggeligt. Hun er en dejlig pige. Ja, fantastisk. Jamen, det er da sjovt, at vi lige får nævnt nogle forskellige her. Ja, det er jo dejligt sådan at komme lidt rundt. Ja, præcis. Det synes jeg da helt sikkert. Nå, men i den store flok, ligesom, der danner det her bare på mange forskellige måder. Ja, præcis. Altså, det er utroligt, hvor langt man kan nå med gode venner og bekendtskaber og folk, der bare... Vi har bare lavet sådan en aftale om, at alle hjælper alle, ikke? Mm-hmm. Altså, også med de bandmedlemmer, vi har, deres soloprojekter, der gør vi jo også alt, hvad vi kan for ligesom at træde ind og hjælpe dem med, hvad vi nu har af erfaring og sådan noget. Men det er sgu fedt at løfte i flok, altså. Ja. Det er bare, der arbejder et eller andet over det. Men... En ting, der er vigtigt at nævne, det er jo i dag her den 10. hvor vi sender det her, det vil sige, det bliver også genudsendt på andre tidspunkter, både mandag og næste fredag og sådan noget. Men den 10. her, hvor de kommer på forskellige radioer, men nu går vi live ud til de her fire radioer, så det er jo rigtig godt, og flere af dem i København og i Roskilde og Odsøret. Men faktisk så holder I sådan et lille et eller andet fest her i eftermiddag for den nye single. Ja, Andreas, det skal du fortælle, synes jeg. Værsgo til Andreas. Det er fordi, vi elsker øl, og vi elsker hotdogs, og vi er rigtig glade for især Flying Couch og John's Hotdog Deli. Ja. Hvad hedder det? John's Hot Dogs Deli? Ja, han er verdens bedste pølsemand. Ja. Nå? Det kan bare spørge alle. Ja. Vi kan godt lide at få sådan nogle anbefalinger. Vi elsker at kunne komme ud og lave nogle spotlight på nogle restauranter, og nu er jeg snart ferie, så skal jeg alligevel rundt med mikrofonen. Vi vil have en fest med John's Hot Dog Deli, lad os bare sige det. Hey, det kan være, vi skal... Han er godt humør, så er den flinkeste mand i verden. Ja, men det håber vi da, han er. Og det er han altid. Men I skal holde noget. Hvad er det så, der skal ske? Så skal du fortælle mig. Så mødes vi på fermenteren
ude på, på Vesterbro, sådan en ølbar, hvor Flying Couch ofte holder til. Drikker en masse bajer, serverer 50 hotdogs til det første, der kommer. Ja, fra klokken 6. Fra klokken 6. Så langer John hotdogs over disken. Mm. Og så er de simpelthen de 50 første, de er gratis, så man skal være der i god tid. Ja, det synes jeg da nok. Og det er altså gode hotdogs, eller? Ikke? Ja. Wow. Ja, medbring kød og alt muligt andet til grillen, fordi vi holder åben grill. Nå, der skal også bare hygge. Ja. Ej, hvor godt. Ej, så det er sådan en rigtig sammenkomst og ja, fest. Mm. Ja, og hey. Så spiller vi nummeret på anlægget nogle gange og hygger os og fejrer, at den er ude. Ja. Præcis. Hvor lyder det godt. Hvor er det, det foregår henne præcist? Fermenteren ved Halmtorvet. Ved Halmtorvet. Ja. Det er jo nemt. Det er lige til hovedbanegården, hvis man kommer med tog, og så bare der ned af. Det er super nemt. Men i forhold til, hvad hedder det? Hvad var det, du sagde? Andreas, Flying Couch. Ja. Hvad var det, det var? Undskyld. Det er vores yndlingsbryggeri. Det er to rigtig gode venner, Jannik og Peter, som laver deres egen specialøl. Ja. Og det smager bare sindssygt godt. Det er rigtig godt. Og så kan man så købe nogle gode øl derude også. Der er lavet øl, der hedder The Dude. The Dude? Ja. Og den er god. Det er min yndling. The Dude. Ja. Det var med en Ormeta rigtig meget, helt fra starten af. Ja. Sådan ikke så direkte, men bare med, jeg ved, godt selskab og... De donerede øller til vores release party sidst, og hvor John også donerede hotdogs, så vi har bare sådan nogle samarbejder med alle mulige fantastiske mennesker rundt omkring, som vi hjælper hinanden, ikke? Det synes jeg er rigtig godt, og det er meget sjovt, at det er The Dude, fordi min far er englænder, og min fars fætter, som bor i England, og som rejste, han har været steward i British Airways, og rejst meget i USA også, han gør altid krimen, det er Dude, alright Dude, sagde han så, fordi det er sådan en amerikansk ting, ja, så for en brite synes han, det var ret sjovt at gå rundt og sige. Ja, det er det også. Så jeg kom lige til at tænke på det. Vi er bare kæmpe fans af Big Lebowski, tror jeg, alle sammen, så det er der, vi har The Dude. Okay, men altså, det hele, det er i aften klokken 18 på det her, hvad var det, Fermenteren, og hvad kører I til, 24 stykker, eller hvad? Eller? Altså, der står på eventet 22, men vi bliver ved til, vi ikke gider mere. Okay, og jeg kan godt forestille mig, ja, så er der bare gang i den. Så er der gang i den, i hvert fald. Nå, men jeg skal jo lige høre, inden at vi afslutter, forhold til det der med, at I sad og skrev den her tekst, for lige at komme tilbage til det, Maria, nu sagde du det med skoven, og sådan noget. Det lød sådan lidt hvordan, hvor længe tog det egentlig, at de sidder og lavede teksten færdig? Sad I bare brainstormet en masse aftener, ja, eller hvad? Altså, der er jo nogle tekster, der dukker op på 10 minutter, ikke? Mm. Og så er der nogle, hvor det tager lang tid. Og den her, det var en af dem, der tog lang tid, fordi den her oplevelse har simpelthen været så stor for mig, at det var vigtigt, at den her tekst blev helt rigtig og fik indrammet alle de her aspekter, som er med i den, for det er jo ikke kun én oplevelse, det er også en sang, den er også dedikeret til min kæreste på rigtig mange måder, den her sang, og den er dedikeret til min fortid i Jehovas vidner også, og den spænder rigtig bredt, og jeg vil gerne have de her ting repræsenteret på den helt rigtige måde. Så den har været lang tid undervejs, altså det er jo et år siden, jeg var i skoven, ikke? Ja. Så det er også derfor, det er ekstra, ekstra, ekstra stort, at nu er den ude, altså nu er den offentlig, nu kan andre folk høre den, og jeg håber, de tager godt imod vores lille baby, fordi den betyder rigtig meget for os. Ja, helt klart. Og ved du hvad, Maria, bliver nødt til lige at spørge dig, nu nævnte du selv det der med din fortid i Jehovas vidner. Ja. Og der stod faktisk i pressemeddelelsen, den som Kaylee havde skrevet, der stod et eller andet, hvad var det, der stod, nu kan jeg ikke huske linjen, der stod noget med Jehova. Ja, min mor, hun er Jehovas vidne, og min far, han er muslim. Er det rigtigt? Ja. Nej! Så det har været lidt... Det har ikke været kedeligt. Ej, hvor vildt, mand! Ja. Det er da lige en konstellation. Det elsker vi her. Kulturen bredes ud. Så jeg har beviset på, at islam og kristendom godt kan lave kærlighedsbarn. Så jeg vil gerne have alle bare ordentligt ved hinanden, ikke? Det skulle da fantastisk. Der kom faktisk et par Jehovas vidner og ringede på min dør her for et års tid, så jeg fik sgu en snak. Det endte med den ens søn, han var studievært op på Nuuk FM op på Grønland, og så stod vi og snakkede om det i stedet for. Nå, hvor hyggeligt. De var sgu meget søde, de blev en halv time foran døren. Jehovas vidner er de sødeste mennesker i hele verden. De blev faktisk ude foran døren en halv time. Jeg fik en god snak med dem, vi snakkede ikke så meget om det der med Jehova. Nej, nej. For de blev chokeret, for de sagde, har du tænkt på Gud? Så sagde jeg, ja, det har jeg. Jeg har været over at besøge Moses Hansen, der fik vi godt med rødvin og sang Åh Store Gud. Og der var fuld trøje på. Har I drukket alkohol sammen med ham? Sagde jeg, ja, det har vi. De serverer rødvin og hvidvin i pottemærens hus i Holsted. Sådan. Så der satte vi live musik og sang This Little Light of Mine og alle de gode der. Der var vild gang ind, og Moses stod og dansede og svingede armene, og så gik han op og læste i Bibelen, og så kunne høre os andre synge Fader, du gør det igen, og alle de store kristne dernede i stuen, mens vi bare kørte vin ned og hyggede os. Det lyder som en rigtig funky oplevelse. Det er helt vildt. Det er en frikirke uden for Holsted, der bare er fuld knald på. Der er bare fuld knald på. Der er højt til loftet. Altså, jeg må sige, jeg har fået my share of religion, vil jeg sige. Jeg tror, jeg lader bare ligge. Men må jeg lige spørge dig, Maria, du siger, din far, det er simpelthen, din far er muslim, ja, og din mor er Jehovas vidne? Ja.
Jamen, boede, altså... De blev skilt ret hurtigt igen, ikke? Altså, de mødte hinanden, og min far, han synes, min mor var rigtig smuk. Det var hun også. Meget smuk, det er hun stadig. Smuk ung kvinde. Ja, hun også. Jeg sagde, det er hun stadig. Ja, hun rettede. Altså, stadig en smuk ung kvinde, ja. Mor. Du er stadigvæk rigtig smuk. Sådan. Ja, og så, men så var han jo en værre en, altså. Så ville han, jamen, han ville da gerne være Jehovas vidne. Det var jo... Så blev de gift, og så blev hun gravid, og så ville han ikke alligevel. Og så sagde hun, det var ikke aftalen, og så ville hun skulle være muslim, og det ville hun ikke. Og så, altså. Men hvordan har så været din barndom? Jeg bliver nødt til lige at høre det, for jeg bliver altså helt nysgerrig. Jeg skal bare lige høre kort om det. Ja, men altså, det har jo egentlig, for mig har det jo været det normale. Jeg har jo ikke kendt andet. Så det var først, da jeg blev sådan omkring de der 16-17 år, det gik op for mig, det egentlig var lidt underligt, at jeg, min mor var i Jehovas vidne, min far var muslim, ikke? Jo. Men det har ikke været kedeligt, det har da selvfølgelig været lidt forvirrende, der har der også været nogle identitetskriser efterfølgende, vil jeg sige, men jeg ville sgu ikke bytte det for noget, altså. Det er sgu meget fedt. Jeg har haft en tryg og dejlig opvækst. Men boede du så skiftevis hos dem begge to? Nej, jeg boede hos min mor og voksede op i Jehovas vidner, og smuttede fra det, da jeg lige var blevet 17. Men du smuttede fra det, men jeg kan høre på dig, du er ikke på den måde, som du siger, du er ikke interesseret i at komme i det, men du er ikke negativ over for det. Nej, eller hvad? Altså nu bliver jeg heller aldrig døbt. Det er jo sådan, at man kan kun blive sådan udstødt eller sådan udelukket af Jehovas vidner, hvis man bliver døbt. Og de går ind for voksendåb, hvilket er meget fint, så det vil sige, at man kan tage et valg selv, når man ligesom bliver gammel nok til at sige, okay, men er det her noget, jeg bruger resten af mit liv på? Og det var det ikke. Så jeg smuttede. Min mor har været super støttende og super sød igennem det hele, så jeg har været en af de heldige. Jeg kender mange, der ikke har været lige så heldige som mig, og stadigvæk på mange måder ikke har det så godt indeni efter deres brud med Jehovas vidner, men jeg har sgu ikke haft nogen kvaler som sådan. Og du ser stadig din mor og sådan noget? Ja, det gør jeg. Okay, og hun er stadig inde i det? Hun er stadig i Jehovas vidner, ja. Men de ser bare hinanden stille og roligt, og så bare... Ja, der hyggeligt. Er jo ikke noget der overhovedet. Det er sgu da en succeshistorie. Ja, det er dejligt. Hey. Ja, præcis. Ej, det kan vi da godt lide. Det er da helt fantastisk. Det er da en dejlig succeshistorie. Ja, dejligt positivt. Der er lidt Andreas fra Pokker. Det er jo en spændende personlighed, du står ved siden af. Har du lige så noget lige så spændende? Nej, jeg er almindelig jo. Har du noget lige så spændende, Andreas? Jeg kan da godt forstå, at du bliver mundlamp. Det er ikke rigtigt. Du har da været symfoniorkester og spillet fodbold og alt muligt. Nå, så har du da også noget. Tabt og vundet ting. Og... Bare på en anden linje. Jeg har haft en meget tryg opvækst. Ja? Det er, der er ikke så meget at fortælle om det, tror jeg. Jamen, vi elsker folk her med gode historier. Det er derfor. Det er det, vi samler på, ikke? Men altså, fantastisk, at vi lige fik den med, Maria. Det synes jeg, der var vigtigt. Det synes jeg, der var så godt. Vi må lige høre. Nu kommer singlen altså her, og den er ude. Hvordan kan folk få fat i den? Den ligger inde på Spotify. Og lad os lige sige, Meta skal man søge, og hvad er det tit? Man trykker m.e.t.a. Simpelthen. Og så Earthling. Ja, Earthling. Jordling. Earthling. Jeg skulle også lige tjekke den ekstra gang, da jeg skulle se titlen her tidligere, da jeg skulle finde linket. Men ellers så holder jeg den her lille fest i aften, og så er det altså bare videre med EP'en eller CD'en og gå i gang. Så går vi i gang med pladen, og den er i studiet nu og kommer ud til efteråret. Til efteråret? Ja. Og jeg har også set stjernerne. Hvad, hvordan det, Bent? Ja, der står to af dem heller. Nå. Hey. Hey. Bent, han kommer altid med guldkornene. Det er så godt, Bent. Det var rigtig godt. Det var rigtig godt. Men jeg skal bare høre til sidst. Nu skal I holde release i dag. Hvad skal I lave resten af weekenden? Har I nogle gode forslag? Jeg skal hænge ud med min kæreste. Det er langt, siden jeg har gjort det. Ja. Det glæder jeg mig til. Du skal holde på dine forhold, for ellers så ruder det. Ja, det går. Og så er det kun ulykkelige kærlighedssange, du synger. Ja, det kan jeg ikke overskue. Nej. Skal jeg til støttekoncert i morgen for... Lederstrip, den største danske industrial musiker nogensinde. Hvis mand er ved at dø af kræft, så er der støttekraft for ham. Er der støttekraft? Støttefest for ham? Nej! Det skal vi tjekke ud. Ja, prøv lige at nævne det. Det skal du da lige nævne. Hvad siger du? Og hvad, den første skal du lige nævne, Andreas. Hvad hedder hun, siger du? Han hedder Lederstrip. Lederstrip? Ja, og der, jeg tror, det lygten. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor det er. Nej. Men jeg tror også, der er udsolgt. Men det er godt. Ja, der skal op og støtte op. Ja. Hold da op. Det der er de der fagforeningshuse og sådan noget. Nej, jeg tror, det er... Er det Lygtens Station? Ja, det er Lygtens Station. Jeg tror, det er der. Der er noget, der hedder Lygtens Station. Ja, det er der også. Leder, og du siger Hans... Må lige høre igen. Hans mand, eller hvad? Hans mand har kraft, tror jeg. Og der bliver lavet en støttekoncert. Ja, lige præcis. Det er meget fedt med sådan nogle alternative events. Hvor kender vi ham fra? Han er vel den eneste rigtig store industrial-kunstner, Danmark har præsteret nogensinde. Og det har været i 30 år eller sådan noget, 25 år. Wow. Så det er stort. Det er da fantastisk. Mm. Det er meget fedt med sådan nogle specielle, hvad hedder det, events der. Jeg hørte lige lørdags, der var der et eller andet, det var også apropos sådan en stor show og sjove beklædning og sådan noget, Drag Queen Night i Vega.
Ja. Det hørte lige på Radio 24-7 i går. Ja, Tino. Ja, nemlig. Og han, det var helt legendarisk. Han var besøg i studiet i går hos Radio 24-7 sammen med Johnny Hansen fra Candice. Jeg var helt vild med den sammenblanding. Og de lovede halvt om halvt, at Tinos ville møde op i dametøj på Drage og Marke lørdag aften og tage en dans på scenen fantastisk. Til Candice. Det synes jeg lyder fuldstændig fantastisk. Jeg var helt vild med det der mix, og det der med hans sceneshow, hvor han er gået i nogle underbukser iklædt med rimstensdiamanter. Ja, ja. Og noget med, hvor han blev nogle dansepiger, afklædte dansepiger, som var klædt ud, og det var nogle mænd, og jeg ved ikke, det var et show uden lige. Ja. Og du har hørt om det, Maria, eller hvad? Ja, men ja, altså, jeg følger lidt med, fordi jeg synes, Tinus er ret sej. Altså, han gør det godt. Det kan sgu da være, vi skal invitere ham her en dag til studiet. Det synes jeg da, du skal gøre. Du har fået mange gode idéer i dag, hva'? Jamen, det er så godt. Det er så godt. Jamen, I skal vide, at vi holder aldrig redaktionsmøder. Det gør vi bare live og nær, så sparer sådan. Vi tiden. Ja, det er effektivt. Jamen altså, Andreas og Maria, det har da været super hyggeligt at have i studiet. Tak, fordi vi måtte komme. Vi er da så glade. Ja, en lille bifald. Det giver altid lidt ekstra. Det giver. Og ved I hvad? Held og lykke i aften kl. 18 ude på Vesterbro. Fermenteren. Starter det. Der bliver gratis hotdogs til de 50 første, og det er ikke bare hotdogs, det er delikatesse hotdogs. Ja, verdens bedste hotdogs. For John Hotdogs, hvad var det hed? Daily. John's Hotdog Daily. Jamen, Andreas og Maria, rigtig, rigtig god weekend, og held og lykke med den nye single. Tak for det. Tak skal du have. Hej.